Så optager jeg nu. Jeg kommer faktisk til Så skal I vide, Mina hun har set My Little Pony alle sæsonerne 3 gange. Og hun er i gang med 4 gange. Hej. Hej. Så, der er det en rundtur for at optage lidt. Hvor du falder. Han kan lide det der edderkop. Edderkop? Ja, den der lille Peter edderkop. Lille Peter. Er der en edderkop her? Ja, så synger I for ham, ikke også, så han kan lide det. Lille Peter edderkop kravlede op ad muren. Så jeg var her alene, der så jeg ned og kobte net på Peter ned. Så kom solen og tørrede Peters krop. Lille Peter edderkop kravlede op igen. Lille Peter edderkop kravlede op ad muren. Så kom regnen og skyllede Peter ned. Så kom solen og tørrede Peters krop. Lille Peter edderkop kravlede op. Den er nej. Lille Peter edderkop. Og så bare der han falder i søvn. Så kom regnen Mina er lidt langsommere. Peter ved. Så kom solen og tørrede Peters krop. Lille Peter edderkop Kravlede han op. kravlede